Jeg går under navnet Anonym Kunstner. Jeg er født og opvokset i Helsingør, bosat her nu, og elsker at bidrage til Helsingørs kunstneriske udtryk. Byrummet betyder rigtig meget for mig, og jeg kan rigtig godt lide muligheden for at prøve at nå ud til mange mennesker i det her byrum. Byrummet har tendens til nu i høj grad at blive brugt som reklamesøjle. Så når man begiver sig ud på gader og stræder, så har man det med at blive udsat for en masse lys og visuel larm, som man egentlig ikke selv har taget stilling til, om man vil have. Og det offentlige rum ser jeg i højere grad som værende vores, og jeg prøver lidt med min kunstneriske aktivisme at reclaim det her byrum. Lave kunstinstallationer, som gør, at folk tager stilling til nogle problemstillinger, jeg mener måske ikke bliver belyst nok i medierne. Vi har som mennesker tendens til at reproducere vores vaner og tanker, og jeg kan godt lide, at vi en gang imellem tænker over tingene på ny, og ikke bare gør, som vi altid har gjort. For verden ændrer sig, og nogle gange så skal vores holdning til tingene også ændre sig, fordi situationen er så anderledes. Og der kan man bruge byrummet til at nå ud til rigtig mange mennesker og introducere dem til nogle tanker og refleksioner, der ikke bare kun handler om produkter, der skal købes, som vi ellers ser det med mange af de her reklamesøjler. Der er nok også bare det der helt banale adrenalinkick i at rende rundt og luske rundt og lave ting. Det er skide sjovt, altså. Og hænderne, den satte jeg op sammen med mine kammerater, der tømmer, fordi jeg ville godt være sikker på, at det ville sat ordentligt op. Så han skulle hjælpe med at skrue det ordentligt i træværket, ikke? Og så sned vi os rundt med hans hund, fordi så lød det som, vi var hundelufter, og når der så ikke var nogen mennesker, så skyndte vi os ned og monterede de her hænder rundt omkring på broer og havneområdet. Og så var det lidt sjovt, at det gik så lang tid før det egentlig blev opdaget, fordi vi satte det op en gang i sådan noget december eller sådan noget, ikke? Og jeg tror først det var en gang i juni. Altså det gik næsten et halvt år før, at det her blev opdaget på en eller anden måde, så det blev eksponeret i nogle medier. For et års tid siden, der igangsatte man renoveringen af Helsingørs Domkirkes spir, Sankt Blej Kirkens spir. Og jeg havde forinden gået og luret lidt på, om man kunne få adgang til noget af det metal, der blev skiftet ud. Fordi jeg synes, det var så smukt at kigge på, og jeg synes, det havde en rigtig fed historie. Tænk, at det der tag, det har siddet deroppe i omkring 100 år og kigget ud over byen og hilst solen godmorgen hver gang den stod op. Det var der simpelthen en masse sådan lokal historie i. Og så fik jeg lov til at købe noget af kobbertaget. Så med det der kobbertag, der valgte jeg så at lave sådan en Helsingør-orden, som var tænkt til, at folk skulle købe og give til andre. Og nu bliver det sådan lidt far-joke-agtigt plat, men at man skulle give den til nogen, der var i orden. Man skulle anerkende hinanden. Og de blev så skåret ud af det her Helsingør kirketag og ligner byvåbnet, som så er blevet til den her Helsingør-orden. Den er blevet solgt rigtig godt rundt omkring i en del butikker, og endte også i Louisiana i deres museumsshop. Det var også en rigtig fed ting, fordi at det var et sted, jeg virkelig associerer med god kunst og kultur. Så at kunne få det derud, så var det måske ikke helt dårligt, det jeg havde gang i der. Det var meget sjovt.